Hvad så, Vicky? Se den bitte Vicky-pige. Du tror jo, svin, hun er god til at få den til at løbe. Ja, det kan jeg forestille mig. Hold kæft, hun har et svin og efter hende. Er det ikke rigtigt? Så får du resten af hende. Det er skål. Altså, vi er nødt til at gå ind og spise. Det er ikke noget, du sidder herude og spise. Det vil jeg gerne. Fordi Men det er lidt. Har hun tisset? nej. Så gør du det lige. Så sæt den her tis. Først. Og Vicky. Vicky. Så skal du ikke gå derover. Så gør du det vand og drik det. Vandet er rigtigt. Men lige pas, du bitte røver. Jo, kom du lige der, Vicky. Fordi så hun nok ikke sidder i den gård der.